Hej, velkommen til denne video. Vi skal smage den ulækker kiks. Altså den ser... Fy føj, hvor den lugter dårligt, mand. Det var lige den channel sammen med Melissa her. Det er vores forældre, der arrangerer den. Du fylder billedet. Okay, vi tager en bid. Vi aner ikke, hvad det her smager af. Det lugter vildt dårligt. Det lugter vildt dårligt. Det bliver ulækkert der. Okay, farvel smagsløg. 3, 2, 1. Nej! Ej, det er ulækkert. Nikolaj her. Okay, nu har vi så smagt på en kiks. Den var rigtig lækker. Jeg vil i hvert fald sige til jer derude, ikke spis den. Prøv, vi tog sådan en her lille bitte krumme, og den smager dårligt. Jeg siger farvel fra mine vegne. Og min YouTube-kanal kommer til at stå hernede. Boom. Nej, den gør ikke. Jo, den gør, Nikolaj. Den er fint. Giv videoen en like for det. Okay. I skal aldrig nogensinde spise sådan en kiks igen. Den smagte forfærdeligt. Så I må meget gerne subscribe, abonnere og give videoen en like. Hej hej.